Det er så dejligt, at du er her. Jeg er glad for at være her, virkelig. Det er så godt, for jeg har plaget Simon Fruelund, jeg tror igennem flere år, for at han skulle få dig lukket herud. Hele vejen fra København. Og endelig er det lykkedes. Du, vi to har skrevet sammen nu igennem en lille uge. Ja. Og vi har ikke mødt hinanden før i dag. Nej. For en del år siden i København på Diamanten var jeg til et foredrag om Herman Bang. Og jeg tror, at dengang blev jeg forelsket, faktisk nærmest både dig og i Herman Bang. Åh, det var da dejligt at høre. Ja, er det ikke det? Og jeg skrev til dig, at jeg har glædet mig til at vise dig mit eksemplar af Bang, og det skal jeg nok vise dig. Og I andre skal nok også få det at se. Det er en udgave, der er så fin for mig, fordi jeg læser den så ofte. Dorit, vi har skrevet sammen, og vi har skrevet om nogle emner, som både du og jeg synes er interessante. Og jeg tænker bare, at vi starter fra starten, så I kommer til at høre lidt om, hvad vi har skrevet sammen om. Og så har Dorit også lovet at læse op. Og vi har omkring en halv time. Jeg ville jo ønske, at vi skulle sidde her i timevis. Men det bliver en anden gang. Yeah. Ja, det gør det. Du, Vilumsen, allerførst så skrev du til mig, at bogen kan jo noget. Vil du ikke fortælle lidt om, hvad du tænker om det? Jo, den kan utrolig meget. For det første er den jo meget, meget trofast. Man kan forlade den, og så er den der, når man kommer tilbage til den. Og den kan både bringe en steder hen, hvor man bliver rædselsslagen, og den kan gøre en meget, meget lykkelig. I min barndom, der købte min mor den store Bastian, og de havde fortalt hende i boghandlen, at det var rigtig noget for børn. Jeg fik den læst op, og fik mareridt flere nætter. Men ja, de der børn, de gjorde jo ikke noget særligt. En pige, der havde stået fingeren i sødsuppen, hun kom til at gå rundt med en knaldrød finger resten af livet. Og den yndige pige, der legede med tændstikker, hun brændte helt op. En smuk, lyse hår stod i flammer. Men så tog jeg en stor sikkerhedsnål, og så udraderede jeg den store Bastian. Han kom helt ud af bogen og af denne verden. Men ellers har jeg faktisk elsket bøger. Og jeg tror da også, man lærer noget af dem. Fordi det, jeg ved for eksempel om Afrika og Indien, det er ikke noget, jeg har lært i geografitimer, det er noget, jeg har lært i romaner. Og ja, da jeg fik endelig lånerkort til det voksne bibliotek, det var en fuldstændig eksplosion. Man kunne gå frit ind og tage bøger ud af hylderne og tage dem med hjem. Og ja, jeg læste meget Lorca. Cigøjnerballader, det lød jo meget eksotisk og spændende. Og så var jeg pludselig i en verden, hvor bjerget den lurende kat spilder de skarpe agaver. Og der var jo frygtelige dramaer, slagsmål, der blev til mord, og der var underskønne kvinder. Utro og vidunderlige. Og ja, også i dansktimerne kunne der ske noget. Hele gymnasiet tror jeg faktisk, at især jeg læste Strindberg og Herman Bang. Strindberg beundrede jeg meget og elskede hans dramaer, men jeg synes også, jeg befandt mig i en diskussion med ham angående hans kvindesyn. Men Herman Bang elskede jeg. Virkelig. Der stod et lille uddrag af Ved Vejen i vores danskbog. Og jeg kunne skrive sådan, og så let. Altså, hans personer kommer jo ind i møde, som om de slet ikke er pakket ind i en forfatters plot. De er i deres bevægelser, i det lys og den skygge, der falder på dem, og i deres sange. Og hvis der sker dem de mest forfærdelige ting, ja, så er det som om, det er selve livet.
Jeg tror faktisk, at jeg læste i gymnasiet næsten alt af Herman Bang og det meste af Strindberg. Og senere en roman, jeg også har læst mange gange, det er Marguerite Duras' Elskeren. Den er så, altså siderne, de emmer af erotik og af billeder. Jeg har aldrig været i Vietnam. Jeg har aldrig set Mekongfloden. Men når jeg læser bogen, så er jeg der. Som sagt, så vender jeg jo tilbage til Bang. Og har gjort det mange gange, siden jeg læste den første gang. For en del år siden. Jeg skrev også til dig og spurgte, om der er nogle af de personer, du har skrevet om, som på en eller anden måde følger med dig, og på hvilken måde de sådan stadig eksisterer for dig. Ja, jamen, Bang gør det jo, og ham kan jeg sagtens vende tilbage og til at læse igen. Han er der for mig. Men ja, det er jo Marie fra Madame Tussauds også, og ja, Elisabeth fra Bruden fra Gent, og også den unge pige, der arbejder i en burgerbar og drømmer om at blive sangerinde og virkelig gør noget for det. Hun slagter sin opsparing. Hun går i fængsel for hende, hun beundrer. Og føler sig så mad som hende, så hun muligvis bliver hende. Hende har jeg haft svært ved at forlade, fordi hun gør så mad. Hun sat så stort. Honey Hot Wing. Ja, Honey Hot Wing. Ja, det er hende. Og når jeg så tænker på de personer, som du har givet os, så tænker jeg også over, hvordan inspirationen opstår. Hvordan det kommer til dig. Hvordan fandt du på, at du skulle skrive om Honey Hot Wing, for eksempel? Eller hvordan opstod ideen til Herman Bang? Honey Hot Wing, der tror jeg både, at ja, jeg havde spist på en burgerbar, og ja, der var jo en ekspedis rise, og der var egentlig ikke særlig hyggeligt, men ja, hun vil selvfølgelig ud af den der burgerrestaurant, og så tror jeg, jeg egentlig også tænkte på, hvis jeg selv havde satset så meget som hun. Hun skrotter sin forlovelse, og tager hele sin opsparing for at få lange negle og forlorent hår. Og hun øver sig i at synge, så hun næsten bliver smidt ud af sin lejlighed. Men hun bliver ved, stædig og jeg synes beundringsværdig. Og hvordan med Herman Bang? Hvordan fandt du ud af, at du skulle skrive en roman om ham? Og det var slet noget, jeg selv fandt ud af. Han var min yndlingsforfatter. Og jeg havde skrevet 2 kronikker om ham, og så fik jeg egentlig en bestilling på en biografi fra Gyldendal. Og jeg læste. Der er så meget stof om ham. Der er skuespil, og han har instrueret, der er skrevet om ham. Der er folk på redaktioner, og der er nære venner. Og det er meget forskellige billeder, man får af ham. Nogle synes, han er en frygtelig charlatan, og for andre, der er han faktisk en alt opoffrende vidunderlig helt. Han var i forvejen min litterære helt, og da jeg læste om ham, så blev han det egentlig også som menneske. Altså, han er jo selv meget forfulgt, men har alligevel overskud til alle. Til for eksempel at læse op for fattige børns fodbeklædning, og han går aldrig forbi en tigger, slet ikke. Han vil hellere give væk, skønt det måske ikke er nødvendigt, end han vil være skyldig, at nogen sulter eller er ulykkelig. Han er for mig et meget smukt menneske. Og ja, da jeg havde skrevet de 2 kronikker om ham, så havde jeg jo skrevet, jeg tror faktisk, nogen af 80 sider, hvor jeg brugte kilder. Og så sagde Johannes Ries til mig, jamen Dorit, du bruger 7
kilder på første side, og du er tro mod dem alle. Hvordan i alverden vil du få det til at hænge sammen? Prøv da at skrive den, som du skrev Marie. Og det gjorde jeg så, men det var egentlig ikke så let for mig. Fordi Herman Bang havde jo skrevet så meget, jeg beundrede. Derimod med Marie, der var det jo... Ja, hun var jo nærmest altså modellør. Og det havde jeg jo ikke så meget forstand på. Eller selv ønsket nogensinde at lave. Men det er svært at skrive om en, man beundrer så meget. Jeg arbejdede meget længe med den. Det blev sådan set en roman, men med samme research som til en biografi. Og faktisk i fire år, der tror jeg ikke, jeg talte eller tænkte på andet. Det var sådan, så da jeg sagde derhjemme, at jeg var færdig med bogen, så sagde min søn, han har sandelig også været flyttet længe ind her. Jeg vil sige, researchen, den fyldte ikke bare mit skrivebord, den fyldte hele gulvet. Jeg skrev også til dig for at spørge om din arbejdsmetode, faktisk helt konkret om, hvordan der ser ud på dit kontor og dit skrivebord. Ja, nu står der jo en computer. Olympiaen er der ikke længere. Nej, min lille elskede rejseskrivemaskine Olympia, der var så nedslidt, så den til sidst kun kunne skifte linje ved hjælp af en hårnål. Den har jeg ikke mere. Meget trist, men den kunne ikke mere. Nej. Og man kan heller ikke aflevere på den måde mere, som jeg kunne, da jeg var ung. Der kunne man jo lave rettelser i hånden, og man kunne klippe en anden sætning over en, man var lidt utilfreds med. Bare med et stykke tape. Der var jo nogen, der satte bogen, så det blev pænt og ordentligt. Nu tror jeg, det ryger til Indien eller til Letland for at komme ud som bog. Når du skriver, Dorit, så er det hjemme hos dig selv, og du er alene, og du skriver bedst det samme sted, eller hvordan griber du det an? Hvis jeg er ude at rejse, så skriver jeg altid i hånden. Jeg har ikke nogen computer med. Men jeg kan bedst lide at være alene, når jeg skriver. Helt bestemt. Og jeg kan bedst lide, altså for eksempel, når man lige er stået op, så at drikke kaffe og gå hen til skrivebordet. Der er nogle af de ting, du har skrevet om, som jeg også kom til at tænke over. For eksempel med Madame Tussaud. Ja. Når du så går i gang, og du skal samle alle de her oplysninger, kan du så godt, det er man jo nødt til, men kan du få en oplevelse af, at du ikke kan få materiale nok, at du er nødt til bare at blive ved med at researche? Når jeg er færdig med bogen, så researcher jeg ikke mere. Så kan du stoppe og lade det ligge. Ja, det gør jeg. Egentlig var det meget svært at få virkelig en biografi om hende. Jeg havde fået oversat nogle noveller til engelsk, og dem sendte jeg så til Tussaud-udstillingen og spurgte, om der eventuelt var stof. Og de der noveller, de kom jo tilbage. Men så var der en journalist, der talte med mig og spurgte, hvad jeg lavede. Så sagde jeg, at jeg var ved at skrive en roman om Madame Tussaud. Og så fik jeg så pludselig invitation derfra. Og jeg mødte faktisk arkivaren på Tussaud-udstillingen. De var utrolig søde, da jeg kom. Og jeg fik lov til at se hendes kataloger og hendes breve. Og katalogerne, dem gjorde hende meget til en kvinde i vor tid. Altså, der er jo reklamer i, og der er både hårvandet, der gør håret smukt og frodigt, hvis man begynder som baby. Og hvis man først begynder senere, så skal det nok rette nogle af skaderne op. Og der er også en creme, der dækker alle rynker, vorter og ar. Og et tandpuld, der gør munden frisk og duftende hele dagen. Det gjorde hende faktisk, at
I ydre træk er hendes skæbne jo, som en kvinde kunne være i dag. Ikke? Hun er veluddannet, kan modellere, og hun gifter sig først, da hun er over 30, og får børn meget, meget sent. Og da hun er 42, så forlader hun sin mand og den yngste søn, og rejser med den ældste søn til London og åbner endnu et galleri der. Egentlig det, der først fascinerede mig, det var, at hun havde kendt og elsket mange af de mennesker ved stødsmasker, hun kom til at lave. Jeg tænkte, hvordan i alverden, at hun kunne gøre det. Hun havde været iskold og pervers. Hun kunne da godt have fået et lille nervesammenbrud, men sværtimod så udvider hun forretningen. Jeg var nødt til at læse rigtig meget for ligesom at forstå det. Altså Voltaire læste jeg, og ja, han skriver i nærmest memoir, at han har været på en udstilling i Boulogneskoven med nogle indianer. Og der var en kvinde, der var utrolig blid og sød. Og så spurgte han hende, om hun nogensinde havde smagt menneskekød. Jo, det havde hun da masser af gange. Hun syntes åbenbart, at det smagte dejligt. Men hun kunne ikke drømme om at slå et menneske ihjel. Det ville da være det mest forfærdelige, man kunne tænke sig i denne verden. Så det har været en helt, helt anden måde at se liv og død på. Der var også mange, der døde dengang pludselig af sygdomme, og børn kunne også pludselig dø. Ja, så læste jeg også Voltaires husholdningsregnskaber. De ligger på det kongelige bibliotek. Det var svært at læse det i fransk, men jeg gjorde det nu alligevel. Og det, ja, han skriver om, hvor tit han køber salt og citroner og flint til sine bøsser, og hvor meget han udbetaler i løn til sin snek og sin sovsekok og sin vaskekone. Det sidste var ikke særlig meget. Men derimod havde han meget tit hos parykmageren og skrædderen. Da vi har skrevet sammen, Dorit, så spurgte jeg dig også, fordi jeg har lagt mærke til, at dyr og planter spiller en rolle rigtig ofte. Både i dine bøger, men også på omslagene af nogle af dine bøger. Ja, altså omslagene, det må jeg takke kvinden, der har lavet omslagene for. Jeg har ikke selv bestemt dem. Ah. Slet ikke. Men jeg har haft meget med planter, især med dyr at gøre. Min morfar havde fantastiske kolonihaver. Meget, meget små. Også med eksotiske blomster og frugter. Og mens min mand og jeg havde hus, der havde vi også have. Den blev nu ikke så velplejet som min morfars kolonihaver. Men dyrene var der jo. Egernet, som jeg var så betaget af, og gæresmutten, som jeg synes var så sød. Og ja, så de hunde, vi havde, Grand Danoiren og den lille japanske spids, det var mere end venner for mig. Det var personer. Det var familiemedlemmer. Jeg kan også huske en historie om en kattekilling. Og ja, den løb væk. Jeg elskede den meget højt og havde den i så kort tid. Så smuttede den væk. Den var nede i gården og blev luftet. Det var ikke mig, der luftede den, for det var om aftenen. Og den kom ikke igen. Og det kunne jeg slet ikke komme over. Og der skrev jeg egentlig, mens jeg gik i underskolen, et langt, langt digt med illustrationer om kattens liv. Den tid, jeg havde haft den. Jeg kan godt huske, hvordan rimene begyndte. I Mutis ko, der lå de missekatte små, fru Ågesen udvalgte os en så smukt som få. Da Kisser hun var små, var hendes øjne blå. Da Kisser kunne skønne, blev hendes øjne grønne. Jeg er ikke stolt af de rim mere, men det var dengang, jeg både troede på rim, rigtige rim, og på din lykkelige slutning. For jeg lod katten inde hos en gammel dame i en kolonihave, og der måtte den gøre alt det, den ikke måtte hjemme. Og der var masser af røde sild. Og du havde illustreret selv? Ja, det havde jeg.
Lige fra begyndelsen og til den klatrede i træ hos den gamle dame. Fremførte du det nogensinde for nogen? Nej, det er første gang, jeg har citeret det. Det må være alderdommen. Var de farvelagte, dine illustrationer? Ja, man kunne købe 12 farver i sådan en lille æske. Jeg vil elske at se det. Det eksisterer ikke mere. Jeg tænker, om du har lyst til at læse op. Det vil jeg gerne. Ja. Hvad skal vi starte med? Ja, måske et lille stykke af den sidste tjener, når hans søster. Det lyder godt. Og hvor begynder vi henne? Jeg begynder med begyndelsen. Simpelthen. Den sommer groede haven til. Gang på gang hang kjolen fast i en torn. Kun fuglene færdedes ubesværet. Det ene kul solsorte kom på vingerne efter det andet. Musvitterne holdt flyøvelser på terrassen, og gæresmutten den kom helt tæt på hende. Men af en solsort skulle bygge rede i slyngrosen, lige ved hoveddøren. Hej, det gik over hendes forstand. Det var simpelthen naturstridigt. Den dør, den gik jo fra morgen til aften på grund af hjemmeplejen, og hele natten stod den ulåst. Og nu lå fuglen der oven på sin æg, blød, dybbrun, udsat og usandsynlig fræk. Hun syntes, de så hinanden i øjnene. Hun var forsigtig ved skraldespanden og sørgede for ikke at larme, når hun lod affaldet dumpe ned. Hun blev stående et øjeblik og trak vejret dybt. Hun nød aftenens kølige luft og tænkte på skraldemanden, der gik i skinnende bukser og tanktop. Det lange, lyse hår slog mod bukselinningen, og med solbrune arme tumlede hun de tunge bøtter. En morgen der havde hun med strålende smil demonstreret skraldebøttens lukkemekanisme. Søster, hun syntes, at hun hørte ham kalde og gik ind. Kaldte du? Han rystede på hovedet, men pegede på sit vandglas. Hun gik ud og tømte det, og skyllede det omhyggeligt, inden hun postede frisk vand i. Der er en solsort, sagde hun, og kunne høre, der var alt for meget smil i stemmen. Den har bygget redelig uden for døren. Hvis du elsker solsorten, så punkter dens æg, og den synger for dig hele sommeren. Kan du ikke lide solsort? Det er luftrotter. Jamen, det er sang. Konditorkreds, smør til nord, larynx rektum. Det sidste sagde han med megen vægt, og virkede fuldstændig udmattet. Det var ord, han havde haft med hjem fra hospitalet. Han slyngede om sig med dem, ligesom når han havde lært hilsen og udtryk fra fjerne havne. Drik lidt vand. Han skubbede glasset fra sig. Ja, han har jo sejlet, og da han er død, der finder søster hans dagbøger fra da han var ganske ung. Og der har han haft et meget lidenskabeligt kærlighedsforhold til en smuk gift kvinde. Hun bliver så gravid, og der er ingen, der aner med hvem. Det kan være med hendes mand, det kan være med ham. Det kan være med en anden. Ja, en dag så jeg hende. Jeg var kørt ud til det store villager med en strandret og af en badebro. Og sådan en lille chic båd lænket til broen. Ja, sådan et sted, hvor der kommer en mand løbende og siger, at man er meget velkommen, bare man holder sig 8 meter væk. Ja, jeg skulle ikke nyde noget, så jeg sad i tilpas afstand. Der så jeg hende. Ja, hun var i sin mørkerøde silkekjole, der stod ud om hende som et telt. Jeg vidste, hun havde de posede bukser af samme stof indenunder. De var ikke med elastik, men skulle bindes med en sløjfe over maven. Hun lagde. Hun balancerede på de runde sten i vandkanten. Anspændt. Ligesom en lille pige, der skal lære at hænke. Så blev hun dristigere
Hun hoppede som en fasankylling, en der er opdrættet til jagt i den rigtige temperatur og med rigeligt foder. Hun hævede armene, hoppede som en kod kylling, en der endnu ikke kan flyve og ikke aner, at i det øjeblik, den mærker luften kilde under vingerne, så bliver den skudt. Hun legede den forkælede tøs. Og måske så var det mit barn, hun bar. Ja, ved et øjeblik, så kunne hendes fødder glide på de våde sten. Hun ville falde. Et øjeblik, så ønskede jeg virkelig, at hun faldt lige ned i det kolde vand. Ja, det ville hun have godt af. Og så ville jeg ikke tænke på lov og ret. At jeg ville springe ned og løfte hende op og bære hende hjem og straffe hende. Få hende til at græde. I samme øjeblik gled hendes fod. Hun styrtede bagover med et skrig. Jeg var hurtigt op, men de andre kom først. To yngre kvinder og en mand, der løb i dybrød badekåbe. Han var den første til at tage hende om livet og gribe hendes hånd. Et øjeblik så stod hun og vaklede. Så lagde hun hovedet ind mod hans skulder. Hun udstødte en eller anden lyd. Ja, måske gråd. Gråd, der kammede over i latter. En lille dreng kom løbende og klyngede sig til hende. Det bliver sidste gang, jeg har set hende. Vi går af en mørk, snæver gade. Hun og jeg. Det sner. Alle bilerne er dækket af tykke, hvide kapper. Og det er hende, der begynder. Hun har handsker på og skraber sne af et biltag og kaster den blyde, løse sne mod mig. Jeg gengælder. Vores kamp den bliver vildere og hårdere. Vi trykker sneen mellem hænderne, og når vi kaster, så er boldene som sten. Vi flygter fra hinanden og dukker os og samler sne. Rammer igen, indtil jeg løber frem mod hende og tager fat i hendes hår og bøjer hendes hoved bagover og giver hende en vasker. Ikke med sne fra et biltag, men med den fra gaden med hundepis og salt. Så hun væk. Hun sidder bag en rude med sine blanke øjenvipper og blussende kinder. Et øjeblik, der lægger hun begge hænder mod ruden. Handskerne er væk. Toget kører. Den slags drømme er som sten. Mange tak. Jeg har lagt mærke til, at der også ofte optræder nogle talemåder eller nogle udsagn, som jeg skrev til dig, at nogle af dem vil jeg gerne bare slynge om mig med. Kan du huske, hvad der er for nogen? Ja, det kan jeg godt. Jeg har slet ikke tænkt på dem sådan. Ja, der er for eksempel Lu, der drikker så meget champagne, og hun vil også gerne retfærdiggøre det der lille misbrug. Og hun siger så, altså, det kan jo ikke fede så meget. Altså, man spilder halvdelen af flasken, når man åbner den, og alle boblerne, de må jo ikke strækkes fra. Og også altså faren, da han begynder at spise rå hvidløg og drikke hostesaft, norske brystdråber, der stinker af kamfer til. Der forklarer han også, jamen det er en sundhedskur, en medicinsk kur. Hostesaften er selvfølgelig helbredende, og hvidløget, råt, det er simpelthen det sundeste af alt. Det er også noget, der holder folk virkelig på afstand. Og ja, så nævnte du også, ja, den, som jeg har snuppet eller fået af en ung ekspeditrice. Jeg var ude og købe babyudstyr til mit barnebarn nummer 2. Og da hun så stod og pakkede ind, så sagde hun, er det så nummer 1 eller er det nummer 2? Så sagde, det bliver nummer 2. Så bliver det en skruppe. Nummer 2 bliver altid en skruppe. Jeg er nummer 2, og jeg bliver en skruppe. Lige før du ankom her i dag, var der oplæsning af højskolens forfatterelever, og der var der en af eleverne, August, som i sit digt, hvis I lagde mærke til det, så tror jeg, der var en sætning, som lød, at
alle de gode gener blev brugt på nummer et. Alle de gode gener blev brugt på at lave barn nummer et. Du, vi har også skrevet lidt sammen om det pinlige om at bruge det som, en måde at komme videre på. Som at bringe hovedpersonen, karakteren i spil på en måde. Ja, i Løg trækker tårer, der har jeg brugt rigtig meget af alle mine egne fejl og mangler. Det må jeg sådan tildelt uendelig. Altså det, at jeg er så lille, og jeg hverken kan danse, cykle eller svømme eller synge. Alle de fejl har jeg givet hende. Men hun klarer sig jo på sin vis rigtig godt alligevel. Skønt, hun er så lille, så hun kan leve i en skunk. Og leve af flødeboller. Ja. Vil du måske læse noget fra Løg trækker tårer? Ja, hun har jo store evner for forelskelse. Og hun kan svæve en hel nat. Og når hun har hørt ham tage afsted om morgenen, så smyger hun sig ind i hans tykke badekåbe og lægger sig på hans uredte seng. Hun kan ligefrem mærke sin krop smelte. Ja, hvis det var rigtigt, så burde hun selvfølgelig rige sengen og lufte ud. Men nu må hun nøjes med at rode lidt i snavstøjskvogen med boksershorts og sokker. Ja, for at fylde sig helt med ham, inden hun tørrer støvet af hans sko. Hun kan have begge hænder i én sko, og bagefter så lægger hun sine varme håndflader mod kinderne for at komme til at rødme. Åh, Wendy er forelsket. Håbløst forelsket. Ja, hun ved, at det er en sygdom. Hun burde være forskånet på grund af skrøbelighed og alder. Men hun er ramt, og det eneste, der hjælper, det er synden for hans slips. Aldrig før har hun set så smukke slips. De alle sammen er silke og hænger på et særligt stativ under det lille spejl på indersiden af klædeskabsdøren. Allerede når hun åbner døren, så sukker hun af forventning. Og hun synes, det er nogle meget erotiske og skamløse suk. Hun har lyst til at omfavne sig selv. I stedet for så rømmer hun sig for at rense stemmen, mens hun nyder de mange strålende farver. Ja, hun har ikke en tone i livet, men derfor kan hun da godt synge for revisor Asger Petersens slips. Ja, hun prøver først med Nattens Dronning, og derefter med Marcialindens melankolske arie fra Rosenkavaleren. Ja, hun tager også lidt Giro 413. Det kan slipsene godt lide. De stråler, og de blinker, og hun spiser et stykke rugbrød med honning og drikker endnu en kop kaffe, inden hun går ud. Mange tak. Hende bliver man jo også forelsket i, synes jeg. Jeg synes, hun var dejlig at skrive om. Ja, det kan jeg godt forstå. Hun laver jo heller ikke nogen skade. Han opdager hende slet ikke. Nej. Hun bor derinde i skunken. Ja. Og spiser flødeboller, og hvad der ellers ikke larmer. Ja. Det er genialt fundet på. Jeg tænkte på revisoren, om han kunne have været noget andet end revisor. Hun drømmer jo om, at han er hendes barndomsforelskelse, og det svæver lidt. Ja. Det er virkelig, jamen det er vidunderligt med hende, Vente. Og ulven. Ulvepelsen. Ja, ulvepelsen, det er jo næsten en person. Det er nærmest, ja, hun går i den, og hun sover i den, og den er hendes tryghed. Og det er jo nærmest sådan et eventyrdyr efterhånden, og en hjælper. Og de dør jo også sammen, men måske ikke mere, end de godt kunne vågne op igen. Det kan man ønske sig. Ja. Det lovede, Doit, at jeg ville vise dig denne her, og den ser måske ud som om, at den er intakt, men den er faktisk sat sammen med en masse fin, klar tape, fordi det har jeg lært. Og jeg passer virkelig på den, for jeg er så glad for den.
Og du kan se, hvordan den er limet i ryggen. Og den er limet. Ja, er det ikke det? Jo, tusind tak. Jeg burde måske bare have købt en masse nye eksemplarer. Det tror jeg ikke. Nej, vel? Det er rart at have en bog, man sådan kender. Ja. Og denne her kender jeg. Dorit, jeg er så glad for, at det lykkedes at få dig hele vejen til Vallekilde. Åh, det var jo ikke så langt. Men her er meget dejligt at være. Det er jeg glad for. Skal vi give en stor hånd til Dorit Willumsen?